fint. De har fredag. Nå ja, det er fredag. Nu glemmer vi helt at sige det. Ja. Vi sidder bare lige her, eller står, rent faktisk alle tre, og nyder Anomalochromis tomasi, den afrikanske sommerfuglsekide, hedder den jo i potnavn. De kom jo ind her i tirsdags. De skulle få en godt til dig. Det var lige indtaget en rod der. Ja, og en plan. Og så mødes vi alle sammen lige på midtvejen. Der er fuld knald på graven, eller? Ja, den er helt sort. Selv i forhold til de andre. Ja. Til de røde øjne og sådan noget der. Det må man sige. Der er der lige nogen, der er flyttet ind der. Ja. Dejligt. Nå, ja, ja. Fredag. Ja. Og først så vil... i dag skal vi se en masse fisk. Vi fik jo en masse fisk den her uge. Og lidt planter og sådan noget. Men først så vil jeg lige sige, at det er mega fedt, alle jer, der har bestilt sten på webshoppen. Mm. Hold da op. Der skulle blive en pakke mange sten, og 7, 9, 13, bang, bang. Er der ikke kommet en klage på det, vi har sendt endnu? Ej, ja, vi har været dygtige nok til at finde de rigtige sten. Forløbig er så bare folk lidt for sent til at klage. Ja. I aften uge, det kan du også være. Nej, jeg synes sgu, det er fandme fedt, mand. Så tusind tak. Og keep it flowing, hvad det hedder. Vi gør, hvad vi kan for at finde nogle flere sten. Postmanden har ikke klaget nu. Ah, han trak den ene kasse over gulvet. Det var lidt tøs, for jeg var under 20 kilo. Ja. Jeg kunne høre... Så, men det er okay. Det styrer han. Men han kommenterer det. Nej, det er super cool. Nå. En helvedes masse fisk, jo. Ja. Jeg tror, vi starter med gubier. Gubier, ja. Dansk opdrettet gubier. Så vi kan holde ved live. Yay. Yay. Masser af Red Nose Tuxedo. Og der er jo dem også farve på tøseren der. Det må man sige. Der går lidt arbejde i at få lavet dem, så de ser sådan her ud i hvert fald. Ja, det gør også. Og det fede ved at smide sådan nogle hjernedøde gubier ned i sådan en akvarie der, det er vores brakdanium, Nicofasiatus, de tuller rundt nu. Ja. De er i panik. Bare... Ja, de var sgu ikke så glade før. Men nu er der jo nogen i, der er dejlige hjernedøde, som ikke bliver sky, og så kan det jo trække de andre frem. Ja. Det er en ting. Nogle gange er det jo lige modsat. Hvis der kommer nogen i, der er hjernedøde, så giver de andre slet ikke at være der. Nå, ja ja, men altså, de er jo så positivt hjernedøde, gubierne. Yes. Ja. Det er bare tuller. Ja, de er sgu fine, på sagen. Og så er den lige under. Ja. Hvis vi har skiltet, har du det? Det har du taget med. Nu har du. Nå, ja. Så er der jo kommet HB White, Half Black, var det det var? White? Ja, det tror jeg. Jeg mener, at nogen skrev til mig. Og det er sgu også fint, da. Så en lige en lille antydning af kuliskær i halefinden. Ja, en lille smule. En lille bitte smule. Og ikke alt for kæmpe haler. Nej. Ja. Det er også en grund til. Så de ikke brænder og hænger med bag. Ja. Tror jeg faktisk, vi kan se på nogle af dem, der kommer ind, de har noget større hale. Tror jeg faktisk, vi kan se der. Så kan vi lige køre den igen. Ja. Ja. Og der har jeg ikke fået lamineret skin. Kommer nok. Se, hvor fint der er. Bobber op. Ja, så skal vi ind på den anden side. Nej, vi skal have kubier først. Der er jo kommet lidt, hvad er det hed? King Cobra. Men det var lige så skiltet først jo. Ja. Der har så kun fået hanner. Også derfor de er billige. Der er fandme noget farve på den der. Det er meget flot, ja. Er du så færdig, der er noget farve på mange af dem der. Kun sådan noget snakeskin, et eller andet tiger noget, det er alle regnbuens farver næsten. Ja. Og det er jo unge hanner. De er jo ikke så store endnu, men de bliver lige så store som de andre. Ja. Ja.
Og så er der kommet nogle små Snow Whites dernede i også. Der var en masse af det. Jeg kan lige tulle lidt på dem. Og de små Snow Whites, de er ikke til salg nu. De er for små mange af dem. Så. Og så den sidste kupsager, der kom ind. Det var jo Metal Snakeskin Red. Og der kan man faktisk se det der, som Kort snakker om, med de der lidt for store haler der. Ja, der er nogle af dem, den ligger altså lige på kanten. Man kan se det på kroppen af dem. Den begynder at lige på kanten, så den hænger lidt med. Ja. Mange gange ved sådan en type gubi, der er det bedre at have en lille smule mere flow i akvariet, så de har noget at... Ja, og opbygge kropsmuskulaturen mere og det hele. Det er bare sådan halvstillestående vand, så begynder de bare at stå og hænge. Ja, det gør det. Noget som helst. Så det er lidt... Der skal være lidt modstand til dem, så de kan få noget muskler. De skal have twins til noget motion. Simpelthen. Ja. Ja, det er jo også en type, når man kan kigge tættere på dem og sådan noget. Så har de twins mange fede farveaftegninger, også lidt blålige og så videre. Gubi er umådeligt svær at filme. Nå. Hva? Ja, Gubi er umådeligt svær at filme. Sådan. Ja. Og der er så mange. Og hunderne der er lidt rød på også. Ja. Og de har også en rigtig god størrelse hunderne, de har fået. Ja, det må man sige. De er klar. Ja. Og vi tager lov, de er befrugtet. Hey, jamen, hvis vi skal fortsætte herinde, så skulle vi have det. Jeg skal lige have den sidste dansk opdrættede levende fødende, der kom ind. Det var jo broccoli i Norge. Og så kan vi gå til bagus. Sisyphus. Kom ind. Broccoli svært over. Kom ind. Kom alle kosterne lige ind i midten. Ja. Og jeg er stadig ikke lige ude, hvor broccoli det kommer fra. Men okay. Jeg har virkelig ingen anelse. Det kan være navnet på et eller andet, der har blivet lavet den, eller... Det kan godt være, men fordi jeg vil sige, hvis Camille hun serverer noget broccoli med den farve derhjemme, så æder jeg det kraftigt. Så kan du ikke ringe og invitere. Nej, så kan jeg springe os over. Men de er godt nok flotte. Ja, må man sige. Og de er blevet furet godt op. Ja, det er det. Det kniver lidt med at finde hænderne, når de er blevet furet så godt op, der de, ja. De er jo... Vi er ude på det der med, hvor man kan se en halefinde, der begynder lige at lave lidt. Begynder lige lidt spids måske. Lige noget, lidt. Og... Men ja, den er lidt tricky, sådan lige at... Og 400% kønsbestemme lortet. Ja. Men okay, 400% det er jo også meget. Det er det. Ja. Det er lidt mere end 300%. Ja. Hvilket du egentlig også. Ja. Så. Men flot det er det i hvert fald. Ja. Så også op i en højere enhed, og også øjnene er røde også, ikke? Og så er det jo... De spiller så det er jo albinoen, der knalder ud der. Ja. Er du rød albin? Skal vi starte herude så? Ja. Skal vi starte herude, nu vi er her? Okay, er du ved for i sjøen, mand? Er du ved for i sjøen? Nej, skal den her vej. Det er jo fisk. Så må du jo ikke lige svare. Nej, men det er de store fisk. Det siger mig ikke noget. Og gubier, nej. Okay. Nej, det er ikke mig. Der kommer nogen herover. Vi kan starte her. Ups. Kræft, der er mig i orden sommer, mand. Alt. Der var ikke med, vel? Nej. Vi er stadig lidt lyse. Ja. Lidt blege. Cellulite. Fint, der var en halv og flot. Cellulite, ja. Signifer. Det er godt nok lang tid siden, vi har haft dem sidst. Som i rigtig lang tid siden. Og det er faktisk en rigtig køn cellulomobil. Den har ikke pangfarver, men den er faktisk rigtig, rigtig køn. Den lyser faktisk mere op nu. Den skal ind bagved, hvor lyset skinner på den, så er der sgu noget knald på. Ja, den skal lige falde lidt mere til også. Ja, det skal de. Meget aktiv. Det må man sige. Det er lidt til familien der. Yep. Og det er en super fin størrelse, faktisk. Ja, det må man så sige. Så det var lidt sjovt. Så ved jeg, at vi skal her om i hvert fald. Det skal vi. Eller har Kort noget, han vil vise? Vi har også her. Der, ja. Med Espej. Ja. Trigonostik med Espej. Den lille kileplet-agtige. Nogen kalder den også, hvad er det, T-bone? Et eller andet? Lamb chop. Lamb chop. Ja, det er fordi, den har også... Ja. Lige en lammekøl. Ja. I aftegningerne. Ja. Sagt man bedt lammekøl. Ja. Ja. De er også lige kommet. De mangler også lidt farve. Ja, var det ikke lige i vinkel, at begynde med at vise noget potentiale? Jo, der. Potentiale. Kom lige ind på kameraet.
Og fordi når lige, især når hænderne lige falder til, også den der står lige og rammer lyset rigtigt derinde, så bliver de helt selvlysende. Ja. Det bliver satan flot. Den der kovragtige farve. Ja, som bare bliver helt lysende. Ja. Og det er jo forskellen på Espejer og Hengelien. De bliver lige store, men Espejeren bliver lige noget kraftigere i farven. Det koster sandsynligvis også lidt mere, men hvad fanden? Who cares? Så skal vi op i en arbejdsvenlig højde. Ja. De er nemmere at fange. Ah, okay. Og ikke bare den. Ja, ja, de er der. Så, nå. Prøv du også pygmæus. De er bare søde. Det er det. Jeg har dem derhjemme, og så opdagede jeg lige pludselig en, der var noget mindre end alle de andre. Og jeg tænkte, har de fået unger så? Ja, men altså. Men det er kun den ene. Jeg var meget jeg har gjort noget for det. Tæller også. Ja, ja. Ja, ja. Der er også som rundt med andre fisk. Jeg synes, det er meget sejt. Ja. De er søde. Det er det mindste korridors, vi har. Ja, det er det også. Okay, skab. Og der er også nogle, der har flyttet herovre. De kan også prøve at lægge sig på bladene. Det er meget sødt. Vi tager sådan en lille fæder her og der. Vi går lige der. Nej, det er også den, der ikke har så meget pansemalig adfærd, som gør noget. Ja, det må man sige. Ja, det kan jeg godt se på min bund. Det er faktisk ligeglad med. Ja, det må man sige. Ja, skal vi kopses på Mila? Knurren gør, hvor igen. Så kan man jo høre knurre, faktisk. Det kan man jo. Det er meget sjovt. Ja, lige nu kan vi jo ikke se de blå øjne ret meget. Nå, den der. Det er den, jeg havde i fokus. Nå, nu stopper. Okay. Ja. Men det er også super køn, især i hænderne, når de får et større tilfælde til. Den der. Grønne nuance med rød og det hele der. Kastelfarve. Det er super fint. Ja, kastelfarve. Ja. Du kan se blå farve. Jeg tror, at mit lins den er fedtet. Den er godt nok svært, at det er skarpt. En fedtet lins? Ja. Så jeg beklager kvaliteten. Ja, det gør vi alle sammen. Men det er mere det, der foran kameraet. I hvert fald i start og i slut. Det, der er midt imellem, det er altid fint. Når man ikke kigger på os. Ja. Har vi noget derinde? Må jeg så gerne komme? Hvis ikke vi har noget derinde, har vi det. Har du fået noget? Nej, nej, nok ikke så. Vi har flere dumme hunde, og vi har fået... Åh, ja, det er rigtigt. Ja. Kampfisk. Ja, ja, I styrer. Okay, så. Du klager altså, og det er altid dig. Ja, så har vi bare, nu lader vi til at gå. Var det herovre, vi har fået? Nej, det var herovre, vi har fået der. Vi har allerede røget en del, så... Ja, det er det, jeg skulle sige. Der er ikke så meget. Nej, ja, men vi fik jo en del røde hunde blandt andet også. Det var så det første par personer. Og der er ikke rigtig nogen røde tilbage, står han til. Så, så det er jo fint nok. Men der er lige lidt tilbage. Ja, en vild squeeze. Der er mange forskellige. Så... Jo. Super delta. Det var også kommet en mega flot handmand, han er også solgt. Den er også solgt, ja. Så egentlig... Jeg vil ikke sige, at den er ikke flot, den vi har. Ja, det må man sige. Ja, den har han. Ja, hvad skal vi? Ja, sådan. Spiller han lige op. Hvad på? Harfmoon? Halvmoon? Nu vil jeg altså ind til min tværsiklimmer. Okay. Nej, det vælger jeg simpelthen ikke. Nå. Det er okay. En plakat. Ja, det kan vi tage ham der, han kom der i hvert fald. Han kom lige for mig. Han står også rigtig flot her. Ja. Det kan man da kalde mattet pastelfarver. Ja. Nå. Du må hellere... Må jeg godt? Ja. Cyklider. Der bare sgu ikke gå så meget frem tilbage. Me, so happy, yes. Nå, ingen dværgskider til at starte med, men vi har faktisk fået Topaz Redhead. De er små. De er små, men de er madglade. Det kan man bare se der allerede. Mm. Der er altså ret hurtigt at lære tricket der. Det kan vi lige æde boblen også. De er så søde. Der var et stykke tid siden. Vi har haft dem, og jeg faktisk huske sidste gang, vi havde dem, der var i samme størrelse, det var det sikkert, at de var solgt. De går jo bare en tid, men det er også okay. Det er svært at putte dem i et stort par i den størrelse. Ja, yeah, det er de virker lidt mærkeligt, ikke? Men de vokser hurtigt. Bare give dem noget æde. Med måde stadig. Hvad siger du? Ja, give dem noget at spise, men stadig med måde, så det ikke bliver sådan en mærkelig formet fisk. Ja.
Ja, det er godt, du har et godt billede et eller andet sted. Ja, lige der. Hvad? Ja, der er masser af yndlinge par engang. Så fik jeg taget en masse billeder. Ej, det er sgu en dejlig jord at spise, men det er heller ikke for stor, jo. Vi får stadigvæk en større, altså. 12-14 cm. 20 cm, hvordan? Okay, så stor er det så ikke der. Og jeg tror, den sidste afspar, vi havde, det lå lige der omkring. Og hvad er det ikke så tit, jeg ser det? Nej, det ligger sådan mere end de der 12-15 stykker der. Altså. Det er da meget cool, altså. Det synes jeg. Og når vi alligevel er i akvariet, så var vores nematoprokonen, La Cortai, begynder faktisk at få lidt af deres aftegninger nu. Den hedder også Rainbow Emperor. Så jeg kiggede på mig i går faktisk, og jeg tænkte, wow. Ja, man begynder at kunne se det her farvenuancer i den nu, de der chanceringer. Den er ikke bagved, jeg fangede den, den er ikke til sig. Ja, den er ikke til sig. Den, der står derinde, den har spidt. Det er sådan, jeg nej, kommer med mad. Nej. Nej, det skal jeg ind og kigge. De er altså med pænere. Ja, prøv at lige lave en Google på dem, fordi de bliver faktisk rigtig, rigtig kønne, og det er en totalt overset fisk i hobbyen. Netop fordi, at den koster mere, markant mere, den almindelige kejser og så videre, eller hvad fanden de hedder, jo, palmerien. Og så ligner de nok rigtig meget i den størrelse, men de bliver jo helt anderledes. Jeg kan godt se, hvad det billede der, det har, og helt andet. Så ja, det er faktisk ret fedt, at begynde at give noget farve, så vi begynder at vise det til højde. Ja, men, børseklæderne, der har vi fået masser af agassisier ind nu. Så der er godt med hænder igen. Der var den der. Der står lige en samling af en tøs og to knejder der. Han. Og pistorene. Jeg har sagt det 1000 gange. Vi kan sige det 3000 gange. De skal jo have noget blødere vand, end det vi har i postevand. Men mindre man bor i Silkeborg ud på området. Så lidt regnvand i. Og smusvand. Og hold det meget bedre. Sådan lidt lave pH, det gør ikke noget. Ja, det er skalaren jo heller ikke noget. Nej, jeg skal sige, ja. Nej, det har vi sgu se der ved siden af. Så. Det er også fint. Ja. Jeg satte mig heller ikke mange tilbage i de skalaren. De er godt nok smuttet. Det er altså også fint. De er helt vildt, man kun er 8 tilbage, mand. Ja. Cool. Sejt. Der var super. Selvom vi har flere. Det kunne være meget. Nå, men godt nok heller ikke noget dværv her. Smoke skalare. Det er meget smukt. Meget smukt. Ligesom den, vi havde sidst her. Ja. Det er med næsten sort. Ja. Og lige se, hvordan den står og poserer den der. Ja. Se mig. Den nærmer sig også derovre, hvor du plejer at fodre. Det er lidt faktisk forskelligt, hvor det ender hen her, men ja, fordi der er en plant derovre, så bliver den også større. Ja, det er det andet, vi skal se her? Ja, det har vi da. Ja, for sart. Altså, der er der her. Jamen, altså, ind i akvariet. Så er der bare lige tager skridt. Jamen, jeg tror, jeg lige prøver at tage den senere. Ja. Fordi så tror jeg lige, vi går fra dem, og så går vi over i andre. Godt. Du ved, og så ja. Alt det med. Yes. Skygård. Det var ikke der, de kom i. Det var ikke der, de kom i. Men der kan jo meget være. Det var der, de kom i. Ned i bunden, og med en masse pyttesmå almindelige skalare. Og der var det. Men en anden kar er nogle mejler. Altså min knæ, det er kalimerne. Nu leger flueskjul. Vi er her ikke. Vi er her ikke, nej. Men de her skalarene, de vil jo gerne ind foran. Flyt dem lige. Den er jo super fin. Fantastisk. Det er næsten det, man kommer til på en tone i elektrisk blod. Åh, de er derovre. Ja. Jeg står ved fodingshullet, kan man. Ja, det gør du. Ja. Jeg tror, inden for skalaren, så tror jeg, at fodingshullet det er alle steder. Ja. Ja. Ja, det er åbenbart også herovre. Så god dag. Nej, det fede ved en anden kar end Omala, det er jo, den er hænderen sindssygt flot med det der metalliske blågrønne. Hunden bliver helt orange næsten, med sort striber og det røde aftegninger. Modsat de fleste andre typer, så når de yngler, kræver noget blødere vand, men de klarer sig egentlig fint nok også postevand, så er det jo, at hunden sparker hænden af helvede til. Så får han bare tæsk. Så får han tæv. Han kan blive 30 cm bare. Altså. Og så skal han passe på, hvad der kommer, og så kan han bare blive væk. Ja. Så det skal man lige have i mente. Han skal have lov til at flygte, når det er så. Han er færdig med at hygge sig.
og så gør det nas. Hvordan? Det er jo lidt ligesom os andre. Vi skal jo også have vores garage eller hobbyrum, ikke? Jo. Så det er jo fair nok, de også skal, synes jeg. Og en rigtig fin marmor, vi skal lade, der kommer ind. Du har en god størrelse. Okay. De stiger sig også i pris. Men det er også noget større, end vi plejer at have, så det er færdigt. Så meget var det jo ikke mere. Ja, vi går og bruger sig. Vi har ikke lige helt fundet ud af fodindtålet endnu. Nej, det står lige her lidt. Ja. Men der er jo også nogle rødnæser også. Men der er også sværvseklider. Var det ikke dem, vi snakkede om? Jo, vi er etagen. Så bare... Det er en lille bund. Står og kigger lidt på dig og venter på at komme på. Men så skal jeg nøbs for mikken. Og hun lige med i orden. Ja. Under hår, kæm, machine og alt det andet. Vieta, vieta. Upsi. Ja, men vi skal lidt op der. Det er dejligt. Så skal vi ned på den igen, jo. Det er dejligt, hva'? Vi er kommet hen, jo. Så lige... Jeg kan sige, at Fire Red er ikke så meget farve på dem nu, for vi skal lige have nogle planter med i og sådan noget. Det er ikke glemt, jeg er der. Der er lidt, det er der. I hvert fald en enkelte, der er gode store hænder allerede nu. Ja. Ja, der er ham, der står under roden derovre og kigger. Og så er det helt purpur på ryggen nu. Ja, der fugler rundt herovre godt. Ja, også der. Og lidt, men de skal lige have nogle planter, sådan noget, så vi kan falde lidt mere tro. Nu vil han bare tage sin lille pind der. Ja. Han er også lavet på. Nu. Jo, vist. Og så synes jeg lige, vi tager de få enkelte vildt fangede bohamier, perler. Hun skrev det. De vidste godt, det skulle på kameraet. Ja. Nu står de der og gemmer sig. Det er skalaren, der lokker dem derovre, kan jeg se. De spiser et eller andet, der ligger oppe over overfladen. Boblerne. Eller går dem frem. Det kunne jo være. Nej. Det er den her vej, hva'? Er det... Nej. Hey. Er de her derinde? Det bliver sgu lige lavet. Det er jo. Så det er jo... Det er jo så set forskellen på opførelsen, at vi så kommer ind og kigger på de andre. Ja. Og det jeg håber på, det var egentlig også farven. Ja. Du kan bare lige starte med at fjerne den her plant. Kan du multitask? Det går da meget godt. Ta-da! Sådan, Maja. Yay! Der er de. De var der sgu. Nej, vildt fanget perlegrømmer. Lige en bedre squeaks. Fik ikke så mange, som jeg håber, men sådan er det. Men det er også for almindelig opfart. Det er fint at se, hvordan. De vil gerne ses. Og de er faktisk måske endda lidt større end de andre. Ja. Man har bare... De får selvfølgelig mere farve. Det ved jeg godt. Det gør de jo. De er meget blege nu, jo. Nej, jeg vil heller ikke sige, at vi tænder lyset for dem. Nej. Men der er kæmpemæssig forskel på farverne på vildt fanget og på opdragt. Ja. Det kan vi ikke løbe fra. Også form på dem. Og form også. De er mere runde, dem her. Og pointen er lidt, selvom de her de er større, så er det faktisk sværere at kønsbestemme dem. Fordi de er jo fået markant hurtigere op, end vildfanget er. Så det vil sige, at rent aldersmæssigt er de jo slet ikke der, hvor de er kønsmodne.
Så det der, det er, ja, nu, det er også svært med de andre, fordi de er ikke så store som de første, vi fik ind. Men dem der, det er langt hen ad vejen en chance at vinde bamse. Vi kan få en lille indikator. Ja, måske kunne det da være en handel. Ja, men problemet er lidt, det er, hvad er de andre så? Er det 100 eller ikke ude? Ja, lige præcis, handen? Det er jo sådan lidt. Måske en hand her. Ja. Ja, men det, vi kan udpege handerne, men vi kan ikke vide med hunderne. Nej. Om det er handler eller hvad det er. Så det er lidt, lidt tage en chance at vinde bamse. Men det er jo sjovt, det er. Der er mange fisk jo. Mm-hmm. Og det med farverne, det er jo også mange gange, fordi de andre har været ude i solskin. Ja, ja. Og det har de jo aldrig gang til. De er også sådan, sige, der med andre fisk, bardisk fisk og sådan noget. Eller, skal vi også lige sige, de hvis har... Hvis du har haft dem udenfor i en sommer, i en bal eller noget, og så tager dem ind, og så kigger på deres lillebror, deres storebror, der går derinde. Ja, de er bare meget mere gældende at kigge på. Ja, jamen, dem, der har gået ud i fire måneder eller solskin. Hvor har de ellers heller ikke været her for længe? Nej, de har været der en dag mindre end de andre. Ja, okay. De andre kom tirsdags, ja, okay. Og dem er de kommet onsdag. Så er de jo pæne i morgen jo. Nå ja, det er rigtigt. Ja, ja så ups, ja, det er den magiske skæringsgræs. Nej, okay, yes, okay. Og de kommer også to forskellige steder fra jo. Okay. Ja. Nej, det er fordi, at nogen spørger nogle gange, hvorfor de tager vildfange ind og så videre, og nogle typer, det giver altså mening. Ja. Selvfølgelig håber man jo så også, at vi siger, at vildfange kan jo bare mere, at dem, der køber, har lyst til at opdrage dem, så vi får nogle nye gener ind i hobbyen. Så er der også nogen, der snakker om, skal jeg så putte dem i karantæne? Nej. Hvis i forhold til sygdomme og bla bla bla. Men, altså om de kommer med noget udefra, men de har jo været i karantæne fra de leverandører, ja, vi får det, dem det, fra. Det så man kan med god ro i sindet putte dem i sit akvarie. Det sker der sikkert ikke. Ja, for vi tager jo ikke, direkte sendinger. Og de er jo heller ikke mere sarte end ikke opdrættet. Altså, eller en opdrættet. Så. På ingen måde. Nej. Ej, så må jeg huske, at vi fanger alt muligt andet. Vi tager ikke direkte sendinger ind ude fra hele verden og alt muligt andet. Vi kører det via Holland, Rynemans dernede, og de har altså styr på tingene. Mm. Det er så det behøver man ikke være på. Man kan altid have karantæne akvarier, hvis man synes, det er sjovt. Ja. Pointen er bare lidt typisk, så gør vi det på grund af de hvide pletter. Ja. Altså parasitterne. Mm. Og det er jo så lidt problemstillingen, det er jo, at de typisk kigger ud, når fisken stresser. Og det kan selvfølgelig være under transport herfra og så videre over i det akvarie hjem til. Mm. Men den kan stresse lige så meget over at blive flyttet fra karantæne akvarier over i sit eget livende akvarier, og så kan det slå ud der. Ja. Fordi vi er jo lidt tændte mere af det. Så det der med karantæneakvarier, det er sådan det, jeg har lidt ambivalent forhold til. Men det er også okay. Det vil jeg ikke tage stilling til. Efter 40 år. Så. Det har jeg kort. Går du ind for det? Det er ikke ret tit, jeg har gjort det, nej. Så en gang imellem har været med i noget medieport, hvor jeg ved, at de kommer et sted fra, hvor de er. Så, så kan man godt. Ja. Nu har jeg så også haft akvarier nok, så det har ikke været nogen problem, lige at gøre det. Men nej, ellers så er det ikke noget, jeg normalt selv skal gøre. Så længe man ikke akklimatiserer dem sådan på en fornuftig vis, eller så, ja. Så får de ikke stress ved det, hvis man kan blive pumpet ned i en egen vand. Har vi flere fisk at spise? Nå, der er kommet så mange chatter. Molly i plads, men det er jo genopfyldt meget af det, ikke? Jo. Ja. Jeg synes, det er for næsten. Der er kommet på til flamingo. Godt. Ja, det er vel første gang, vi har den i kort, ikke? Nej, ikke første gang, men det er første gang, siden du kom. Nå, ja. Okay. Ja, det er vel lang tid siden, hun var der sidst. Den har både grønne og lys og røde blade. Det har han sgu. Den kan lidt være. Den er lidt forvirret. Det er ikke aldrig, det efter jeg altid har det. Jeg ligger også derfor, at tropika ikke har den. Jo. Ja. Den er svær at styre. Ja. Sådan lige, hvordan den skal blive. Det styrer den selv. Ja. Men fint, det er den sgu. Uanset om den forbliver bitte og pink, eller om den bliver stor og grøn. Mønstret. Sjov. Forskellig farve. Ja. Ligesom over skæbet. Ja. Nej. Der er simpelthen kommet så mange fisk, så kig forbi, og det har jeg sgu også gjort, så det er dejligt. Ja. Men kom gerne igen. Vi skulle have brugt mere tid til at gå end nu som tingene, men det har vi simpelthen ikke haft tid til. Det er jo et luksusproblem. Ja, det er det. Det er dejligt. Så Og alligevel er det dejligt, at folk de kommer langvejs, hvor aldrig været der før, vi får ro og sommer. Så klar, hvordan er det? Det er så en eller anden måde, der bliver gjort, ikke? Ja, der bliver sgu skrabet løs. Ja. Ja. Nå, der er for mange bobler i vejen. Stresset i stærvej? Ja.
men det har vi også haft med på filmen nogle gange, at de tager en krig om at falde til ro. Men her, prøv lige at se dem her, whoops. Ja, nu er de faldet til ro. Ja, de var en dag tidligere. Jeg så sidste filmen, der tæsker de op og ned. Ja. Ja, det ser jo altså lidt sjovt ud her, når de sådan her. Her forleden dag, der kom de jo hele vejen op over. Ja, ja, ja. Fulde sig af en hel flok lige så stille ved han. Jeg gik sådan og tænkte, nej, nu går de i lue, hvor der de kan gemme sig, men jeg kommer med en hel. Dem behøver de ikke at tage ved lære. Så hold dem nu i flok. Ja, hold dem i flok i hvert fald, og så er det naturlig adfærd, det der med at køre op og ned lige i starten, indtil de falder til ro, og finde ud af, hvor de skal bo. Det er sådan lidt en stress-tendens, de har. Det er ikke leg. Ikke lige, når det er sådan 30 stykker på en gang. Så. Nej, så er det altså ikke. Hvis du har en stor fed hund og tre hænder bagefter, så er det leg. Jeps. Det var det ikke for en god ordenskyld. Nej. Selvom det bare var det lidt for at filme noget. Det var en god orden, det der. Ja. Så er der trillen, ja. Den bliver ikke så stor, som ser bare i. Kom bare til. Jo, vist. Ja. Jamen, absolut. Ah, der er sgu så mange fine dage, så. Ja, vi kan ikke blive ved. Nej. Nej. Det vil ingen vente til. Det vil det ikke. Det er lidt dejligt. Men skal vi lige repeat? Har du noget på fanden, jeg vil gøre? Nej, jeg tror jeg faktisk ikke sådan lige uden vejen. Jeg synes faktisk, det kommer ned i stedet. Jo, forresten. Jo, for helvede, mand. Tror vi kan. Vi har åbent i morgen. Ja. Og så næste lørdag den 15. juni, der er der lukket i butikken. Det er Slossen Bossen. Det er bare lige en heads up allerede nu. Så det vil sige, lørdag med nu, der er lukket. Den 15. Den 15. Yes. Yes. Og det er sådan set også det, vi holder åben hele ferien igennem og alt muligt andet. Der er ikke nogen lukket derinde. Nej. Så udover de normale søndag mandag. Ja. Så det er bare lige en heads up. Lad nu være med at komme lørdag med nu. Det er fandme kæde. Ja. Kom til en lås der. Jeg skal nok lige skrive det mere eller mindre 30 gange inden. Og måske sætte skilt på døren, så de kan se det næste uge også i løbet af ugen. Ja. Hvis nogen kommer forbi og tænker, så kan jeg lige komme igen lørdag. Nej, det kan du ikke. Jeg stod under åbningstiden på webshoppen i 3 måneder. Ja. Så man er ikke så mange, der tjekker. Det kan jeg se på dem, der skriver. Nogle gange skal de lige have det klasse i hovedet, når de kommer ind ad døren. Sådan der. Ja. Er det ikke cool? Det kan vi godt. Ja, det kan vi. Det kan vi. Vi kan godt klaske folk. Vi har lukket slam. Ja. Små gage. Ja. Sådan der. Pisse god weekend derude, og håber, vi ses der. Hej. Hej.